som vil til video, så i dag, jeg ved godt det her, ved I ikke, men før filmer os. Men jeg kom til at stille videoen, og nu er jeg bare en stor idiot, for de tog mig en mere, de tog mig 20 minutter. Og hvem har du med? Isabelle! Hej! Så se, jeg er faktisk rigtig tæt på at lave mine mikrofoner. Og som I kan se, så heroppe, så har hun hendes eneste pet, det er... Det er ikke min eneste pet, det er Isabella. Nej, jeg sagde hendes seneste pet. Nå, min seneste pet. Det er en red panda, som jeg skal sidde på, fordi at det var mit dag. Ja, yeah, og jeg ser jo gerne have den. Ej, min, den er så langt. Ej, jeg sidder på at tease Isabella. Jeg igen. Teleport. Hvordan kan du det? Du låner stadig stort. Jeg havde det her så meget, så stress. Jeg prøver at spille noget, så jeg virker. Så stress, jeg havde stress. Vi alle havde stress. Men Louise, du må ikke bytte den der røde panda væk. Hvorfor må jeg give den væk? Du må ikke bytte den. Heller ikke fra en frost dragon. Eller jo, det må du godt, men så skal jeg bare have frost dragon. Filmer du? Ja. Okay, nice. Men ikke, men hvis du synger en sang, så kommer jeg slet den her video. Hvis jeg hvad? Hvis du synger en sang, så kommer jeg slet videoen. Fordi jeg er bange for copyright. Ej, vi kørte over. Det var så simpelthen, at vi blev kørt over. Hun er altså rigtig god til at køre. Hvem? Så jeg var tæt på at blive kørt over af hende der. Men hun kørte den røde panda over. Så hun er godt nok ned. Det kørte kun den røde panda over af mig. Hey, hvorfor går du rundt med den? Fordi jeg vil gerne trade den. Things offer for pink cats. Men det er min. Trade. Let's see. Men hvis du trader den væk, ikke, så skal jeg bare have det pæt. Så jeg håber, du trader den væk fra en frost dragon. Okay. Selvom det er bare lige den mærkens mindste chance. 4 minutter over 4. Det er jo også bare lige, fordi alle gerne vil have en frost dragon, ikke? For en red. Jeg tror, at du røde panda for en kat. Ja, som ved, så åbner hun mit pakke og fik en red panda. Og det er jo ret godt, fordi det er ultra rare, så... Jeg trader... Og nu skal jeg give mig den igen, så... Jeg trader din røde panda for en kat. Nej, det gør du ikke. Nå, okay. Jeg er ret glad for min red panda. Okay, too late. Okay. Se, jeg har kun 28%. Jeg sætter den lige til opladen. Kom lige. Isabella, jeg skal jo give dig den. Jeg kan ikke lide den. Jeg ved, at det var en kort video, men det var bare... Jeg ved, at det var en kort video, men det var bare for den her video. Og jeg har rigtig meget stress, så... Ja, farvel! Fordi, lige... Sådan. Uff. Ja, så farvel.